Har du brug for en ovn med et stort ovnrum, hvor du kan lave mad i op til 3 niveauer ad gangen, så er den her ovn et godt bud. Den har pyrolyse, den er udstyret med et stegetermometer, og så har den et hav af autoprogrammer. Alle sammen er nyttige funktioner, som vil lette madlavningen for dig i dagligdagen. Den er desuden fra Askos Pro-serie, som kendetegnes ved høj kvalitet og lækker design ned til mindste detalje. Designet er præget af betjeningspanelet i toppen. Her har du en drejeknap, touchknapper og et stort display. Allerede når man tager fat i ovnen, så kan man mærke, at kvaliteten af den er rigtig høj. Lågen er udstyret med soft close, så det forhindrer den i at smække i. En super, super lækker detalje. Ovnen har en kapacitet på 73 liter, så der er plads til at bage i op til 3 lag. Og som du kan se, så er der udtræk, så det er dejligt let for dig at have begge hænder fri til at røre i dine retter. Modsat mange andre modeller, så får du rigtig meget tilbehør med fra start. Blandt andet så får du en bageplade i glas. Den ægte varmluft i ovnen hjælper med at sørge for, at der er samme temperatur igennem hele ovnrummet, så du får et ensartet resultat på alt, hvad du sætter i ovnen på samme tid. Den er desuden også udstyret med pyrolyse, så med regelmæssig brug, så kan du altså holde din ovn ren i rigtig mange år. Den høje varme under rensningen forkulder simpelthen alle rester i ovnrummet, så det er dejligt let for dig at tage af bagefter med en fugtig klud. Derudover så har den også indbygget stegetermometer, så det er dejligt let for dig at se, om din steg den er rød, medium eller gennemstegt. En rigtig god funktion, som mange kunder er glade for, når de først har fået den. Ovnen ligger i energiklasse A, hvilket er rigtig fint, når den nu rengøres ved så høj en opvarmning af ovnrummet, som den gør. Så i det daglige der bruger den ikke ret meget energi. Den har alle nødvendige funktioner som varmluft, grill i flere niveauer, optøning og tallerkenopvarmning. Men derudover så har den ikke mindre end 82 forudindstillede programmer, som sikrer, at du får det optimale resultat hver eneste gang, du laver mad. Her vælger du bare, hvad du vil tilberede, f.eks. oksekød, hvilken type ret du vil lave, og så derefter tilpasse indstillingerne, som f.eks. størrelse. Gør du det, så kommer den selv med forslag til tilberedningsmetoden, så lad du bare ovnen tænke for dig, og så får du det bedste resultat. Alle programmer står godt beskrevet i brugsanvisningen, så læs den godt igennem, inden du tager den i brug, for at få det optimale ud af ovnen i mange år. Ovnen her overholder standardmålene, men husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.